Den sidste komiker inden pausen. Tag rigtig godt imod en super højt dejlig fyr. Han kommer her. Carsten Mathisen, mine damer og herrer! Vores klasse skulle stå for et teaterstykke til skolefesten, som de synes, det ville være vide af de 7 små lærere. Og damen så det sgu ikke lige mig dengang. Og så, det der med at finde det højhældede sko i størrelse 49, det er svært. Og det er det stadigvæk. Sådan noget som maler. Jeg synes godt, når de skriver nymalet, så synes jeg også godt lige noget, når de kunne skrive, hvor det er henne. Fordi at det er, om det er væggene, eller om det er loftet, det er ikke helt det. Og sådan nogle cowboy-indianere, det synes jeg heller ikke er sjovt. For lige så står jeg så et stykke ned i jorden og smule ind i en flykker 400. Og så står jeg der og siger, det er sgu en flot togtapæl, det der. Og så kommer deres hund, så pisser op i det. Så kommer og spurgte mig, du virker sgu rimelig høj. Jo tak, men er det ikke som fra en sædel og en kuglepen, så kan jeg udskrive det ned, og så glemmer jeg det ikke. Mødte jeg også et med Jehovas vidner. Han spurgte på tenderbillet til himlen. Han sagde, nej tak, jeg fik en i dåbsgave, det. Hvor må du komme på McDonald's? Fordi jeg misforstod det der familierestaurant lidt. Fordi jeg havde taget min farmor og farfar med derind. Og jeg tror ikke, det var så meget, fordi det var min farmor og farfar. Jeg tror mere, det var, fordi de havde været døde i 10 år. Men jeg vil sige, jeg har altid drømt om hele tiden at stå til det, når jeg går og klage over. Når de andre drenge i klassen skulle ind og købe Anders Sandblad og sådan noget, så var der lidt andre blade, jeg kiggede på. Så da jeg startede i skolen de første 3 år, jeg kunne stave til, det var en A6, lukket over klisoris.